Vi har minus 14 grader nu. Det er ret usædvanligt, vi har det så koldt. Men så er der mulighed for, at man kan lege med lidt fysik. Jeg har lavet et eksperiment, hvor man kaster en kop kogende vand op i luften, og så ser det hele fordamp fuldstændig. Trækket til at få det til at fungere bedst muligt, det er at have så varmt vand som muligt, så tæt på kogende som overhovedet muligt. Så jeg har en termokop, som jeg forvarmede med noget rigtig varmt vand, og så puttede jeg kogende vand i, og så er vi løbet herud, og nu snakker jeg mega hurtigt, fordi nu skal jeg altså lige prøve det. Man passer på, at man ikke spilder på sig selv, og så skal man kaste ud i en stor bue. Væk fra sig selv.